tiden inde, nu er vi på. Det er nu, der falder dom, mund vi ender højt på strå. Vi er nu sammen som sidste år. Vi har knoklet, vi har slidt, noget det på et hængehår. Hvis I er mor, så sig det blot. I kan roligt rose os, vi elsker den slags, og vi sluger det rundt. De næste timer giver vi den gas. Spids nu ørerne og pus, næsner jeres brilleglas. Leaves are brown. I've been for a walk. All the leaves are brown. On a winter's day. All the leaves are brown. Stop, stop. Det er jo meningen, I skal gentage efter mig. All the leaves are brown. All the leaves are brown. Og så videre. Okay? All the leaves are brown. And the sky is gray. And the sky is gray. I've been for a walk. And the sky is gray. On a winter's day. And the sky is gray. I gør jo ikke, hvad jeg siger. I skal gentage efter mig. All the leaves are brown, all the leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. All the leaves are brown. All the leaves are brown. And the sky is gray. And the sky is gray. I've been for a walk. I've been for a walk. On a winter's day. On a winter's day. Stop. Det er jo ikke det, der er pointen. I skal ikke gøre sådan der. I skal bare gentage efter mig. All the leaves are brown og så videre. All the leaves are All brown. the leaves are brown. And the sky is gray. And the sky is gray. I've been for a walk. I've been for a walk. On a winter's day. On a winter's day. I've been safe and warm. All the leaves are brown. Glem det. Tillykke, tillykke, kære nabo. Jeg synes jo lige ikke. Ja, jeg hører, du blev gift. Ja. Det er sådan set det mindste, du. Ja, se lige her. Hold kæft, hvor det blænder. Har I set det? Men det er jo nærmest elfenben, hva'? Det ligner jo sådan et af de her flyler. Ja. Hvor har du fået råd til alt de elfenben fra? Det startede med, at jeg skulle have bilen til syn. Og så sagde de hen på værkstedet, at det ville koste mindst 30.000 kroner, hvis den skulle gå igennem. Så gik far her på nettet og fandt et værksted i Nordpolen. Og så... Nordpolen? Jamen, de laver da kun hundeslæder derovre. Poznan, en by i det nordlige Polen. Nå, okay. De tilbyder at tage bilen til syn, inkluderer en omlakering for 5.000 kroner. I tilknytning til værkstedet har de så en tandklinik, hvor man kan få ryddet hele kæften og nye transplantater for 10.000 kroner. Inkluderet får man 4 dages gratis ophold på pensionat med fuld pension. I forbindelse med pensionatet har de på første salen en klinik, hvor man kan få transplanteret nyrerne
og leveren, og nye hofter, og ja, jeg fik et nyt knæ. Se, det fungerer prima. 16.000 kroner. Det kan sgu finde ud af det dernede i Polen. Og så oven i det hele, så får jeg mine benzinudgifter dækket fra herfra til Poznan. De er altså dygtige i Polen, du. Ikke? Hold kæft, det er da imponerende, hva'? Så er kaffe klar. Og din nye kone der? Altså, første aften, jeg kommer op på værelset, ikke, så står der en flaske vodka på bordet, og så Bosena der, og spis her eller tag med hjem. Men vi er nu ikke, vi er ikke gift, vi lever bare sammen på polsk. Hvad fanden? Nu holder de kraftedeme med pause igen. Hvad fanden tror du, de får deres penge for? Hvad har du gang i? Jamen du, jeg er ved at få renoveret overetagen, og så har jeg fået 3 polske håndværkere. De er skide billige, du. Hvad fanden? Har du hyret udenlandsk arbejdskraft, underbetalt arbejdskraft? Undergraver du det danske faglige system? Og du, hvad fanden er du for en skider landsforræder? Hold kæft.